Hej, velkommen til 3 Minutters Bibel. I dag der læser vi fra Apostlenes Gerninger, det 8. kapitel, og vi skal læse fra vers 14 til vers 18. Det har overskriften, Helligånden falder på de troende i Samaria. Husk, hvis du kan lide den her video, så er der sikkert også andre, der kan. Du må meget gerne dele den. Du må også meget gerne skrive spørgsmål eller kommentarer, og du må selvfølgelig også meget gerne like den. Helligånden falder på de troende i Samaria. Da apostlene i Jerusalem hørte, at folk i Samaria havde taget imod Guds ord, sendte de Peter og Johannes derhen. Så snart de var ankommet, begyndte de at bede for de troende om, at de måtte få Helligånden. For indtil nu var ånden ikke faldet på nogen af dem. De var kun blevet døbt til at tilhøre Jesus som deres herre. Peter og Johannes lagde nu hænderne på dem, og de fik Helligånden. Wow, hvad er det for en historie her? Vi har hørt, at Philip han har prædiket for de her folk, forkyndt om Jesus, og de har taget imod Jesus, der står endda, at de er døbt til at tilhøre ham, men de har ikke fået Helligånden. Hvordan hænger det sammen? Hvorfor sker det her, som det sker, at Peter og Johannes de er nødt til at komme til Samaria for det her? Jamen, jeg tror, der er nogle vigtige ting at forstå her. Det første, der er rigtig vigtigt her, det er, at i Samaria, som vi har snakket om før, så samaritanerne, det var altså ikke jøder. Der var nogle af dem, var måske delvis jøder, altså havde delvis afstammelse fra jøder, men de var ikke jøder. Så det her, det er altså første gang, at ikke-jøder tager imod budskabet om Jesus. Og jeg tror, der er noget vigtigt her i, at Peter og Johannes kom ud og lagde hænderne på her, og hvad skal man sige, skabte en kirkekultur, skabte en kirkeånd, skabte en ånd blandt de her troende, som var i tråd med det, der skete i Jerusalem, det ånden gjorde der. Så der var altså noget her med, at de skulle gå foran her. Det tror jeg er den ene vigtige ting. Den anden vigtige ting, det er, at når vi lægger hænderne på og beder for folk omkring Helligånden. Det hører vi altså flere steder. Vi hører også Paulus omtale det. Vi læser også andre steder om det i Apostlenes Gerninger, at der sker noget ved håndspålæggelsen. Når vi beder og lægger hænder på, så er det der, der kommer nogle gaver fra Helligånden. Så måske ligger der faktisk også det her, at når der står, at de fik Helligånden her, så var det måske også nogle af de gaver fra Helligånden, som han kommer med, som kom ind i dem i forbindelse med den her håndspålægning. Og det er i hvert fald godt at huske på os nu om dagen, husk på den praksis at lægge hænderne på, når vi beder. Det tror vi også på, det virker, når vi beder for syge. Det virker til forskellige ting, men også i forbindelse med Helligånden. Læg hænderne på og sige, kom Helligånd, kom med dine gaver ind i den her person, som vi lægger hænderne på nu. For vi har brug for Helligånden i vores liv som kristne. Han er vores vejleder. Han er den, der viser os Jesus, og han er den, der hjælper os med at vise Jesus til andre. Husk igen, du må meget gerne dele den her video, hvis du synes, den betyder noget, så betyder den sikkert også noget for nogle andre. Du må også meget gerne skrive spørgsmål eller kommentar, og du må selvfølgelig også meget gerne like den. Vi ses igen i morgen. Gud velsigne dig. Hej.